også gjort det kun før. Nå, whatever. Men uanset hvad, så er det i hvert fald sådan, at man kan booke en læsning i en af de her, og det er altså kun 185 kroner. Eller man kan booke en læsning i kortene, blandet lidt med nogle af de smukke kort her også, til samme pris. Nå, men nu nok om det, fordi så er det, at vi lige skal se, om der er et budskab til os, som der nu er med her, og dem, som der popper ind på replay, og ser, hvad det er, at vi skal kigge ind i. Og så nåede min te jo alligevel blev kold. Nå, pyt med det. Nå, lad os se, hvad krystalkuglen har at sige. Eller hvad den her smukke florit har af budskab til os. Den viser mig til at starte med, så viser den mig simpelthen sådan et juletræ med pakker under. Og det, som der er vigtigt egentlig at give videre her, det er det her med forventningens glæde. Det er det, som der er vigtigt, at vi simpelthen nogle gange, så skal vi ikke have så travlt med, at resultatet allerede skal vise sig, inden vi faktisk er gået i gang. Så vi skal huske tålmodigheden, vi skal huske der, hvor det er, at den her boblende fornemmelse af noget, det er godt at skulle glæde sig til noget. Og det betyder jo også igen, det kan være i forhold til relationer, fordi nu er det jo også i forhold til hjertecentret her. Det kan være i forhold til relationer, i forhold til en kæreste, et eller andet kærlighedsnåde. Men det her, det er okay, og det er faktisk egentlig sundt at savne, og det her med, den her forventningsglæde, at det er okay, at den faktisk ikke bliver opfyldt sådan lige her og nu. Det her stadie, hvor vi faktisk, det er det samme som at glæde sig til en ferie og sådan noget. Det her, at wow, jeg har noget at se frem til, noget som jeg glæder mig til. Noget som der står mit hjerte nært. Og der er det altså vigtigt det her med, at vi faktisk husker, at nogle gange er det sundt at glæde os til noget, i stedet for at være i den her trummerum, hvor egentlig tingene bare, ligesom, okay, det er stien i sandet, det er den, jeg følger dag ind og dag ud. Så det er det her med egentlig at begynde at tage nogle andre veje, i stedet for, at selvom det kan være sådan lidt tåget vejen, som om der er en dis, selvom jeg ikke kender udfaldet af den rejse, jeg skal på, men jeg har en drøm om at nå et sted hen, og der er det vigtigt, at den her forventningsglæde, det er den, jeg tager med mig, selvom jeg måske ikke rigtig helt kan finde vejen på, hvor det er helt præcis, at jeg skal hen. Så det er ligesom at være i sådan en lille vakuum i forhold til, hvor skal jeg hen? Som en eller anden boble, som der egentlig bare ruller lidt derudad. Så bare følg med, fordi det der, som der mange gange sker, det er, at vores sjæl har overblikket. Den ved udmærket godt, hvad vej vi skal. Så rul nu bare med, og selvom der er nogle gange, at vi er forudindfattet på noget, hvor det er, at den vej, det er ikke noget for mig, eller det der vil jeg slet ikke. Men nogle gange, så er der altså nogle nye døre, der åbner sig på nogle veje, som der er tåget, hvor det er, vi måske slet ikke havde nogen idé om, at hvad er der bag den her dør? Hvad er der egentlig af bekendtskaber, som der egentlig måske fører til noget, eller gode venskaber, eller kærlighed, eller hvad det end måtte være? Så det er der, hvor vi faktisk skal gå og bare trille med energien, frem for måske at have modstand på det. Men selvfølgelig er det noget, hvor det er, at vi skal jo ikke bare gå med hvad som helst. Men forstår mig nu ret, der hvor du måske har et eller andet, der kalder, uden du helt sådan kan sætte ord på. Så nogle gange, så er det, at du skal følge den der intuition, din mavefornemmelse, om du vil. Men der er nogle forskellige lag, det vil sige, det er også det her med at træde op, stille og roligt, at tage et trappetrin af gangen, og vende dig til, hvad det nu er, du skal vende dig til, tage det næste trin, stille og roligt, sådan så det er, at ja, jeg må godt glæde mig, det er fint nok, og jeg tager stille og roligt et skridt for egentlig at nå derhen, sådan så du har hele dig selv med, sådan så det ikke er, at du ligger ligesom sådan et slæb efter. Så det er meget det her med, at du skal følge dig selv, åbne dit hjerte, og så simpelthen gå den vej i det tempo, som det nu er. Og selvom de siger, at du skal trille med den vej, selvom der er toget, så tag nu stille og roligt, sådan så det ikke er lige pludselig, du har ligesom lagt dig til at sove her og vågner her. Du skal have hele dig selv med på den her måde. Så uanset hvad, så ligger der altså den her rejse, og der ligger en masse forskellige gemte gaver i den her rejse, som du faktisk skal på. Og det her, det gælder faktisk for os alle sammen. Det her med, at der er nye dybder i os selv, vi skal ned og finde. Der, hvor lyset faktisk er helt dernede. Og det kan godt være i starten,
at der ligesom er sådan en prop for, fordi alting skal jo ikke åbnes op sådan på samme tid. Siger, der er den mulighed, den og den og den mulighed. Om du så ser det som døre, der er lukket, eller det er simpelthen som om, det er nogle propper, der ligesom er i. Men hvor at så der faktisk inde bagved det faktisk ligger en velsignelse i forhold til den vej, du tør gå, selvom du ikke kan se den, og selvom du bare har et kald i hjertet om, at jamen, jeg føler, at jeg skal den her vej, uden jeg ved hvorfor. Det er ikke altid, vi skal have svaret på forhånd. Så selvom at der er skyer for, så mange gange, så er det der, hvor vi skal have modet frem til egentlig at møde os selv til at gå vejen igennem tågen, for så egentlig at se den nye dag, der gryer. Så når vi tør gå igennem den der tåge, det kan være ord og tanker, som andre har placeret i forhold til energi, som det er bare sådan en energiboble, der ligger foran dig, så du simpelthen ikke engang kan nærmest hoppe igennem. Så der, hvor det er, at du siger, jeg bliver nødt til at følge det her, som jeg mærker indeni. Det kan være, at jeg har en helt anden mening end alle mulige andre mennesker. Jamen, så er det der, hvor det er, du skal lære at stå i dig selv. Der, hvor du egentlig bare mærker, det her det er min hjertekald. Ja, uanset hvad alle andre siger, så går jeg med det, som der er rigtigt for mig. Og det er den opvågning, der faktisk skal til lige nu, fordi der er mange af os, der skal igennem de her propper, hvor vi ikke ved, hvor vi går hen. Hvor at vi nærmest har sådan noget blindfold bind for øjnene, så vi nærmest bare... Så der skal vi tro på vores hjerte, vi skal tro på vores intuition, tro på vores mavefornemmelse, i stedet for at gå den modsatte vej, bare fordi det gør de andre. Så lad være med det. Så lad os se ud over det, hvad der egentlig er af et par kort for dem her, så se, hvad er det egentlig, at de også siger i forhold til fortsættelse af budskabet fra den her grønne floritkugle. Så hvad skal vi se ind i her? Og den siger simpelthen, eftertænksomhed er svaret på dit kald. Du kender tegnene og mærker allerede en tvivl. Følg din indre stemme. Kan I bare se de her kort? De er så unikke. Det er så vildt altså. Så det her, det er jo der, hvor det er, du mærker tvivlen, så lad være med at gå den. Så der, hvor det er, du selvom når bare du har det her kald her, som de siger, følg din indre stemme. Det er jo nøjagtigt ordene fra i forhold til den læsning i den her floritkugle. Så når du mærker det der indeni, så er det den, du går efter. Og det er okay sådan lige at sige, okay, jeg lader være med at gå den her vej som alle de andre. Jeg bliver nødt til at gå min egen vej, fordi vi har alle sammen et kald, vi har alle sammen en opgave, vi har alle sammen en vej, som vi nu engang skal. Prøv lige at se hende, er hun ikke bare smuk? Så det er nemlig det her med, eftertænksomhed er svaret på dit kald. Du kender tegnene. Så hvis det er, du har modstand på det på den måde, en ting er at have modstand, fordi at det er noget, du plejer ikke at ville, men en anden ting, når der er noget inde i dig, der siger, nej, det mærkes ikke rigtigt. Det er den modstand, at du skal være eftertænksom på, for du kender tegnene og mærker allerede en tvivl. Så har du allerede svaret på, om du skal den vej. Så det vil sige, følg den indre stemme. Lad os lige tage et mere af de her kort i forlængelse af den her læsning. Det siger, når lyset forplanter sig i dit lyslegeme, det vil sige dine tanker og følelser, finder du din storhed. Her vil du finde vejen, som ligger for dine fødder, da du vil se igennem sløret. Så det er jo netop det her, når lyset forplanter sig i dit lyslegeme. Vi har jo vores aura, vi har vores fysiske krop, vi har vores æteriske legeme, som der ligger lige ud over, så har vi vores astrale legeme, som er vores følelser. Vi har derudover vores mentale legeme, som der er vores tanker. Så det er jo netop, når lyset forplanter sig i dit lyslegeme, i dit livslegeme, dine tanker, dine følelser, så finder du din storhed. Så det vil sige, når der kommer lys ind i dine tanker og i dine følelser, som der måske kan være for mørket, der hvor du synes, det er synd for dig selv, eller der hvor du synes, det her det er noget skidt, eller der hvor du kan være irriteret og vred og alt muligt andet, men når der kommer lys ind, så er det jo ligesom, der kommer sådan et suk igennem det hele. Og så er det lyset, der ligesom får pladsen. Og det er der, vi skal ind og arbejde, hvor lyset får lov til at være i dine tanker og dine følelser igennem hele dagen. Ikke bare lige 5 minutter, mens det er, du sådan lige tænker, okay, nu mediterer jeg et øjeblik, og bum, og så har du glemt alt om det, når du går ud i dagen. Det er jo der, hvor du skal hele dagen igennem, skal du have lyset inde i dine tanker og dine følelser. Og det er der, hvor det er, når du så gør det, og du lever det, ligesom med resten af kortsættet, så er det, du finder din storhed.
Her vil du finde vejen, som ligger for dine fødder, da det vil se igennem slør. Så det slør, som der måske alle andre, som der egentlig også bare er blevet programmeret til noget andet, siger, det er den vej, vi skal, uden at vide, hvorfor skal jeg? Så det er jo der, hvor det så er, at så ser du igennem det her slør, det som alle andre har oplevelsen af, at det her det er rigtigt, men det er jo bare noget, som der en anden person har oplevet, som det er deres sandhed, det er ikke nødvendigvis din sandhed. Så det slør, der ligger omkring det her, så er det jo der, hvor du ligesom finder din storhed, så du kan stå stærkt i dig selv og have lyset i dine tanker og dine følelser. Og så ser du igennem det her og siger, det her det er helt forkert, hvorfor er jeg her? Så det er jo meget med det her, når vi ikke lytter til vores hjerte. Det er der, hvor vi skal finde ind. Så uanset hvad, så er det, når lyset forplanter sig i mit lyslæge med tanker og følelser, finder du din storhed. Her vil du finde vejen, som ligger for dine fødder, da du vil se igennem sløret. Og eftertænksomhed er svaret på dit kald. Altså, vi må godt tænke her. Og så er det der, når du sådan ligesom tænker, ej, det her, du kender tegnene og mærker allerede en tvivl. Følg din indre stemme. Så I kan godt se her, der er det, vi skal ikke lade andre lede os. Vi skal lade os selv og vores kald og vores sjæl, vores storhed, vores højere selv lede os. At det så bare er, at du måske har en følelse af, at det er den her vej, jeg skal. Så det er den, du skal gå med. Ikke det, som alle andre, den vej, de måske skal gå, men det her, det er den vej, du skal gå. Så det her, det er altså et budskab for den her smukke florit kugle og et par af de nye kort. Så det giver jo rigtig god mening, men der er jo også noget at tænke over, fordi det er jo virkelig det her med, at vi hver især skal prøve på at slippe alt det, vi har lært. Starte på en ny, og så egentlig bare det som en lille baby, der skal til at lære det hele at kende og tænke, wow, nå, hvorfor det? Vi begynder at stille nogle spørgsmål, ligesom vi har et lille barn, og siger, mor, hvorfor det? Jamen, hvorfor hedder det det? Hvorfor gør man sådan? Hvorfor det? Stiller I egentlig nogensinde de her spørgsmål længere? Det er det, som der er vigtigt, at vi stiller spørgsmål ved alt, hvad vi spiser, hvad vi drikker, vejen at gå. Hvorfor gør vi det? Hvorfor gør de sådan? Hvorfor gør de sådan? Hvorfor skal jeg tænke sådan? Hvorfor skal jeg det? Hvorfor skal jeg spise det? Hvorfor skal jeg lade være med at spise det? Så når vi begynder ligesom at finde vores eget indre barn frem igen, og vi egentlig begynder sådan ligesom at stille spørgsmålene, i stedet for at vi bare, det er bare sådan det er, så det er igen det her, at vi har den her programmering, eller det her med, at der er nogle andres meninger, som der kommer før dine egne. Nej, jeg stiller spørgsmål, fordi det er vigtigt for mig at stille spørgsmålene. Og mærke ind i, hvad der er rigtigt for mig. Og det er jo det, vi hver især tiden er til nu, til at vi simpelthen begynder at rejse os op. Og mærke os selv, og som det lille barn inde i os, begynder at stille spørgsmål. Hvorfor skal jeg have det? Hvorfor sagde han det? Hvorfor var han det? Den anden sagde noget andet. Hvorfor det? Og hvorfor det? Så det her, det er virkelig vores egen opvågning, og det er simpelthen budskabet. Og når du føler tvivl, når du mærker en indre stemme, der siger noget andet, og du skal en anden vej, så er det altså den, du skal. Så det er den, du skal gå med. Så det var simpelthen budskabet.